Inden for atletik har vi noget, der hedder stigningsløb. Det bruger vi primært til at gøre klar til at løbe sprint. Det er en øvelse, hvor man starter ud med at jogge stille og roligt, og så kommer man op i fart. Det er rigtig vigtigt, at man bruger armene, løber oprejst og får benene til at køre rundt, så man lander på forfoden, når man lander på jorden. Ja, det er en god start, det der. Ja, det er rigtig fint.